I opgave 9, 17, lyder spørgsmål A. Angiv med kryds for hvert regnskabspost, om posten vedrører resultatopgørelse eller balance, og hvordan der bogføres på den tilhørende konto. Til denne opgave hører et Word-dokument, som til de fleste andre opgaver. Og til at starte med ser vi kasse, og den er angivet for os som aktiv. Og det er en debitsaldo. Saldo forøges ved at debitere, og saldo formindskes ved at kreditere. Hvis vi tager bankindstående. Bankindstående er også et aktiv, som vi ved på vores balance. Saldoen, det er ligeledes en debitsaldo. Saldo forøges, ligesom ved kassen, ved at debitere. Og den formindskes ved at kreditere. Hvis vi tager lokale omkostninger, så ved vi, at lokale omkostninger hører til omkostninger. Det siger sig selv. Omkostninger, det er resultatopgørelsen. Omkostninger, det drejer sig om en debitsaldo. Og saldo forøges ved at debitere. Saldo formindskes ved at kreditere. Hvis vi tager den næste, det er renteindtægter. Indtægter, det siger sig selv, at indtægter hører under resultatopgørelsen på indtægtssiden. Hvis vi kigger på saldoen, så saldoen, det er en kreditsaldo. Saldo forøges ved at kreditere, og den formindskes ved at debitere. Egenkapitalen, det hører til virksomhedens passiver, så det er under balancen. Passiverne, det er en kreditsaldo. Saldoen forøges ved at, i det, man krediterer, og formindskes ved, at man debiterer. Hvis vi tager driftsmateriel og inventar, så er vi over i balancen igen. Denne gang er vi i aktiver. Det er en debitsaldo, og saldoen forøges ved at debitere, og den formindskes ved at kreditere. Hvis vi tager renteomkostninger, det ligger i ordet selv, det hører under resultatopgørelse. Så det er et omkostning. Saldo, det her har vi at gøre med en debitsaldo. Og saldo forøges ved at debitere. Og den formindskes ved at kreditere. Næste er leverandør af varer og tjenesteydelser. Men der er varer og tjenesteydelser hører til virksomhedens balance og ligger på passivsiden. Det er en kreditsaldo. Og saldo forøges ved at kreditere, og den formindskes ved at debitere. Bilers drift omkostninger, igen omkostninger, det ligger i resultatopgørelsen under omkostninger. Det er en debitsaldo. Den forøges ved at debitere. Og den formindskes ved at kreditere. Til dohavner. For salg, her har vi at gøre med, omsætning, varesalg, jeg prøvede at springe en over, det skal jeg ikke gøre, omsætning, varesalg, her har vi at gøre med virksomhedens indtægter, det er en kreditsaldo, saldo forøges ved at kreditere, og den formindskes ved at debitere. Til dohavner for salg, her er vi på virksomhedens balance, og vi er i aktiven. Saldo, der har vi at gøre med en debitsaldo, og saldo forøges ved at debitere, og formindskes ved at kreditere. Varelager, her har vi at gøre med aktiver på virksomhedens balanceside. Det er igen debitsaldo. Forøges ved at debitere, og formindskes ved at kreditere. Hvis vi tager vareforbrug, så er vareforbrug en omkostning.
Vareforbrug, det er en debitsaldo, forøges ved at debitere og formindskes ved at kreditere. Biler, her er vi på virksomhedens balance, og vi er i virksomhedens aktiver. Det er et aktiv for virksomheden. Det er, her handler vi om en debitsaldo, og vi handler igen med, at man debiterer, hvis man skal forøge, og man krediterer, hvis man skal formindske. Salgsfremmende omkostninger er også kaldet markedsføring. Det er omkostninger igen på resultatopgørelsens omkostningsside. Men det er en debitsaldo, og de forøges ved at debitere og formindskes ved at kreditere.